Hej, jeg hedder Hanne Hedlund. Jeg er skuespiller ved Odense Teater, og lige nu er jeg med til at forberede et stykke, der hedder Forbrændt, som vi viser på Odeon med premiere den 1. februar. Jeg spiller flere roller, eller jeg spiller i hvert fald to. Jeg spiller min egen bedstemor. Og så spiller jeg den ældste. Jeg har tre piger, der spiller den samme rolle. Den rolle hedder Nawar, og der spiller jeg den ældste. Og så har vi to piger, der spiller en meget ung Nawar, og så en mellem gammel Nawar. Forstået på den måde, at man kan kalde det en form for familiekrønike omkring kvindernes udvikling i en familie i et ikke defineret mellemøstligt land. Så vi er ikke noget med, at vi skal være et bestemt sted eller sådan noget. Og heller ikke noget defineret religiøst overhovedet. Det, jeg synes er interessant ved stykket, det er netop den her fortælling om den her kvindefamilie, og hvordan det er gået. Og så er der også noget krimi, noget thriller indover, som jeg overhovedet ikke skal afsløre noget med. Men ja, det er et anderledes stykke. Det er interessant. Og så er det spændende. Jeg tror også, folk bliver sådan lidt fiktivagtigt interesseret i det.